I hjertet af Helsingør ligger købstadens eget museum. Huset derfra år 1520 var karmelitermunkenes lille sygehus, har siden 1973 huset byens museum. Museet fortæller byens historie. Og snakker man om Helsingør, så er byen især kendt for to ting. Værftet og købstadens egen øl, Vibro. 175 år er gået, siden Vibro startede, udviklede sig og blev solgt til Carlsberg. Stolthed og traditionerne omkring Vibro lever stadig i Helsingør. Og vigtigheden af Vibro for byen samt dets jubilæum bliver markeret med en særudstilling på museet. Her fortæller og viser Lars Bjørn Madsen og Peter Christensen, hvorfor Helsingør, Vibro og jul altid vil høre sammen. Vibro-bryggerierne var gode til at fejre deres jubilæer, når de havde deres jubilæum. De havde et stort 100-års jubilæum, som man fejrede med pomp og pragt. Og derfor har vi her på museet synes, at det var meget passende, at vi ligesom var med til at fortsætte den tradition. Så derfor så havde man allerede i forbindelse med 150-års jubilæet, der havde vi en stor udstilling her. Den første store Vibro-udstilling, som blev en meget stor succes, havde vi for en del år siden her på museet. Og så, da det nu nærmede sig 175 års jubilæet, så ville Carlsberg gerne markere det. Og derfor fik vi lavet et samarbejde, som gjorde, at museet her lavede en ny jubilæumsudstilling. Den, som vi har i øjeblikket, og som fortæller om 175 års jubilæet for Vibros brand. Det er den, vi har her på museet, hvor vi har selvfølgelig lidt fra de tidligere jubilæer, jeg har nævnt. I 125 års jubilæet, der lavede man en seniorøl, og ved 100 års jubilæet, der havde man glas og andre ting. Og i år har man så valgt at lave en jubilæumsudstilling her, og samtidig så markerer man det, som det vist nok tidligere er nævnt, med at genopdage flagbejeren, som var en af de store succeser, man havde. Så man gør stadigvæk meget ud af at markere virksomhedsjubilæer, ligesom man i sit brand også har gjort meget ud af, at man kunne markere de mindre Helsingør virksomheders jubilæer. Så der er en rød tråd igennem det, og den sidste skud på stammen af den røde tråd, det er vores 175 års jubilæumsudstilling her på Helsingør Bymuseum. Grunden til, at vi for anden gang har fokuseret meget kraftigt på Vibro i vores museumsformidling, er selvfølgelig, at Vibro jo var en af Helsingørs meget betydelige virksomheder. Man kan virkelig sige, at der var to meget, meget vigtige personer i Helsingør by. Det var borgmesteren, og det var direktøren for Vibros bryggeri. Fordi Vibro jo sørgede for, at helsingoranerne aldrig tørstede. Men samtidig var det jo altså også en af de meget, meget store arbejdspladser. Verden var selvfølgelig suveræn den største arbejdsplads. Og også en af Vibros meget, meget store kunder, selvsagt. Især når der blev udtalt løn hver 14. dag. Men Vibro var en arbejdsplads, der rummede op mod 300-400 ansatte i de gyldne tider. Samtidig er det sådan en anden måde værftet, og Vibro jo er noget, der for virkelig kraftigt er indpræget i helsingoranernes bevidsthed. Og det er jo nærmest sådan, så alle folk på min alder og ældre, de får tårer i øjnene, når de kommer ned på vores meget, meget hyggelige værftmuseum, eller de kommer herop i udstillingen og ser denne her. Og når der har været utrolig mange mennesker om besøg denne her udstilling, og også den, vi lavede i 1995, så skyldes det jo ikke så meget Peter som min dygtighed. Jo, vi må nok dygtig, men det skyldes primært, at det er det emne, vi har fokuseret på. Folk er vilde med Vibro stadigvæk. Og derfor betyder det jo også, at Vibro jo er faktisk solgt ret godt i Helsingør, selvom det i dag er et produkt, der bliver lavet af Carlsberg og teknisk fremstillet i Fredericia og tager det derovre. Så det er intet synd med Helsingør at gøre mere. Men folk vil gerne have Vibro her i byen. Og det var også sådan, at man lancerede på et tidspunkt
med grebet Vibro Amt, fordi Vibro lavede en meget aggressiv markedsføring og alt fik gjort, så Vibro har for sommet dækket hele Nordøstjylland allerede fra begyndelsen af 1900-tallet. Man havde filialer i Græsted, altså, og man havde filialer i Esrum osv. osv. Så det var i virkeligheden en stor virksomhed, også set med Nordsjællands briller. Ikke så meget internationale briller, det kom senere hen, fordi Vibro, som jeg også tidligere har nævnt, var en bryggeri, der satsede meget på eksportøl, og dermed blev det faktisk kendt ud over Nordsjællands grænser, ja, ud over Danmarks grænser, for det var faktisk kendt over hele Europa. Så Vibro har på alle måder været bryggeri, der er værd at fortælle om i den her udstilling. Vibro Bryggeriet, det er jo et af de større virksomheder, som man godt kan sige, alene i forhold til størrelsen, har ligget lidt i skyggen af værftet, som var vores store arbejdsplads. Men samtidig så var det måske også en af de virksomheder, som har det stærkeste brand, og det brand, som er overlevet og måske i dag er stærkere end selve Helsingør Skibsværfts brand er. Og det skyldes den måde, man gik til de der til produktionen på. Det var sådan, så man kunne som en lille forening eller en lille virksomhed, så kunne man for en meget rimelig pris, så kunne man ved at købe et begrænset antal øl, så kunne man få sin egen etiket på en Vibro Pilsner, sådan så den fik et selvstændigt udtryk. Og det er en af de ting, som vi har her i vores museum, en række af de øller, både fra prominente Helsingør-borgere ved deres jubilæer, og virksomheder, der også har haft jubilæer. Så det var en af de tricks, som Vibro var gode til at bruge for at sikre deres brand her i Vibro Amt, som det på et tidspunkt blev kaldt. Samtidig så at det, brandet er så stærkt i dag, så hvis man går rundt i byen, så vil du ikke se et værtshus, der reklamerer, uden at der også er Vibro. Da jeg selv kom til byen her for nogle få år siden, var jeg til møde med nogle af de gamle værftsarbejdere nede på et værtshus her i byen, og der skulle vi selvfølgelig også have Vibro øl, og så måtte damen med beklagelse meddele, at hun havde ikke nogen. Og så sagde jeg sådan lidt forundret, jamen der står jo Vibro ude på, der, I reklamerer med den ude ved vejen. Så, jamen er du rigtig klog, vi får da ingen gæster, hvis de opdager, at vi ikke kan servere Vibro, sagde hun. Og de kommer også igen i morgen. Så på den måde er Vibro stadigvæk både en del af billedet, og det til trods for, at det var altså 20 år siden, man har produceret Vibro øl her i byen. Det er stadigvæk et meget stærkt brand, og her i forbindelse med 175 års jubilæet er man jo også fra Carlsbergs side, dem der producerer i dag, der har man jo også valgt at prøve at genproducere en af de tidens store succeser, nemlig Flagbajeren. Som selv jeg, der kom længere ned fra kysten, vi kendte Flagbajeren som noget, der var en øl, der var værd at drikke, især ved festlige lejligheder. Og så i øjeblikket, der har man altså lavet et ekstra bryg af Flagbajeren her i anledning af jubilæet, som man kan købe, og som vi alle sammen gerne vil slå et stort slag for, fordi vi håber, at de vil fortsætte med at brygge den, for det er en vældig god øl. For ellers har Vibro jo i forbindelse med, at man er overgået til Carlsberg, man har jo trimmet udvalget, kan man sige. Der er en del af de øller, man havde før, som ikke kan fås mere, men der er dog stadigvæk nogen, der kommer igen. Og en af dem er jo, vi har jo årgangsøllen, og så er der pilsneren, som jo er en af de glimrende lokale pilsner, som man kan få overalt her i byen. Så det er en meget stærk brand, man har endnu, og som vi håber fortsætter. Og det kan vi jo altså også se af interessen for den udstilling, vi har lavet her. Så Vibro lever i bedste velgående i Helsingør, selvom det er mange år siden, den er flyttet væk herfra. Vibro i dag, der tænker man altid på juleøl. Vi kender jo selvfølgelig Snemejeren og Jolddagen, der efterhånden blev en tradition. Men hvis vi går meget længere tilbage, så var der ikke noget, der hed juleøl. Altså juleølet, eller der var ikke noget, der hed juleøl i kommerciel henseende. Så
For en juleøl er faktisk noget gammelt kendt noget. Det er man på landet ved højtiderne, og med julen, hvor man jo slagtede gåsen, og man fik meget fed mad. Der lavede man også noget bryg, der ligesom svarede til den kraftige mad. Så på den måde har julebryggen på så vidt været opfundet på landet meget længe inden, at man brugte begrebet kommercielt. Og jeg har netop været over i arkivet nu her, fordi jeg er i gang med at lave en artikel om Vibros julebryg, eller jul på Vibro. Og der kan jeg se, at den første gang Vibro lancerer en juleøl, det er 1902. Der er der nok at sige Helsingør Avis, der fortæller, at nu kan man købe Vibro juleøl. Og det var sådan, og det gælder alle bryggerier, for det var egentlig Karlsminde, var det på Fyn, Karlsminde ligger, eller lå. Karlsminde bryggerierne var det første, der lancerede en egentlig juleøl. Og det var i 1890. Og så fulgte de andre bryggerier efter, ligesom med så meget andet. Hvis noget går godt, så må vi også prøve. Og Vibro tog så chancen i 1902. Og dengang var juleøl for så vidt bare hvidøl. Altså den almindelige husholdningsøl, som man brugte på alle mulige måder, den blev forsynet med en fin lille juleetikett i 1902. Og så solgte man den på flaske eller i tønde. Og så var juleølen dermed opfundet i Helsingør. Meget kort tid efter, formodentlig 1905, der finder Vibro så på at sende nisser på juleølenekenden. Tre nisser, der kommer gående med en krus øl, eller to af krusen er tomme, og den tredje nisser har fyldt kruset op fra tønden med Vibros juleøl. Og den juleenekend, den er nok mange af jer, der husker, fordi den var faktisk almindelig helt op til Vibro lukkede. Der var en kort periode, hvor min far, der jo var direktør for Vibros bryggeri, at han fandt på at engagere en ret kendte tegner, Henrik Hallander, der blandt andet lavede en række julemærker, til at give forslag til en ny juleetikette. Og han tegnede en køn lille nissepige med en juleøl i hånden. Men den holdt ikke så længe, for folk ville have en gammel gode etikette med nisseren og ølankeret, så den blev så relanceret i omtegnet form. Men som sagt, så har man juleøl i mange, mange, mange år en almindelig vinøl. Og Vibro lancerede også i 1930'erne en julesodavand på mørtene. Og den var selvfølgelig rød, for det var en hindbær-sodavand. Man så havde i en almindelig udgave, og så ved juletid, så lavede man en juleudgave med nisser på. Jeg kan nok senere lige vise jer nogle af etiketterne. Så man havde altså en juleøl for børnene, og en juleøl for, ja, både børn og voksne, fordi det var ikke alle voksne, der gav at drikke julevinøl. Og det gjorde det også, at Vibro i 1962, før var det faktisk ikke, der fandt man på at lave en lys julebryg, som var stærk. Vibro havde meget hurtigt fået en ry, som en af de bryggerier, der var specialister i at lave særlige øl til højtiderne. Man havde også en påsebryg, den kom allerede i 30'erne, det var en Münchner øl, som blev solgt som påsebryg. Og den blev udsolgt hver eneste gang, men revet væk, og man måtte lave en ny bryg. Så Vibro har været kendt for sine luksusøl og sine højtidsøl. Og i 1962 kom så den almindelige julebryg, vi kender i dag, eller ikke i dag, nu er Vibro lukket, men som vi kendte helt op til vores dage, nemlig med en ovalende kendt med et hjerte på. Og Vibro med vanlig sans for stemning, så lavede Vibro to etiketter til julebryggen. Nemlig en etiket med et grønt hjerte og en etiket med et rødt hjerte. Fordi så kunne man, som direktøren for Vibro sagde, jo sætte dem på bordet og lave et festligt bord på den måde med røde og grønne hjerter. Men det var nu kun et år med det grønne hjerte, for folk ville have, at julehjerte skulle være rødt. Og så fjerne man det grønne hjerte, og frem i følgende mange år var det kendt så med et rødt hjerte. Men det er egentlig
alt hvad der blev, så lavede vi på Roskilde tidspunkt en hamlet julebryg. Den holdt ikke mange år. Men den var selvfølgelig inspireret lidt af, at vi brugte jo i 1958 og 61 lavede de to bryg, Hamlet og Ophelia. Igen med vanesand for festlig bordlægning, og selvfølgelig også med vanesand for, at man skulle udse både mænd og kvinder, damer og herrer. Så Hamletøllet var for herrer, og så kom Ophelia-øllet, som var for kvinder. Men det er en anden snak, det har ikke så meget med julen at gøre, men det gjorde, at man fandt på at lave en hamlet julebryg. Men den holdt som sagt ikke mange år. Men min bro har ikke kun holdt julen i hævd ved produkterne. Min bro gjorde også det, at i begyndelsen af 60'erne, jeg mener, det var Carina Parkov, der den daværende ejer af bryggeriet. Hun var enke efter Knud Parkov, der var en meget dynamisk direktør, men han var så uheldig at køre sig ihjel. Ved at køre ind i et vejtræ op med Nivå. Det var dengang, hvor vejtræerne ikke var blevet fældet endnu. Så han døde tragisk, og Carina Parkov fortsatte ledelsen af bryggeriet som ejer samtidig. Og hun fandt på at lave eller at sætte et juletræ på toppen af det store bryg- og malthus. Nej, røv på toppen af den store lager- og tankbygning, som var blevet opført i 1949. Ja, min bror havde ret god økonomi, så den bygning var i øvrigt lavet så solidt, at man havde meget svært ved at rive ned i 1985, da bryggeriet var blevet nedlagt og flyttet ud til Klostermotorvej. Men denne bryggermand, eller denne lager- og tankbygning, var ret høj. Den havde ret høj tårn. Og deroppe var Vibros repræsentationslokaler og restaurant, hvor alle gæster kunne komme og nyde udsigten over havnen og værftet. Og så fandt man sig på, som sagt, at anbringe et juletræ på toppen af denne her bygning. Og det blev hentet ude i Tejstrup Hegn. Den nærværende skovfod Bobæk, han var en mand, der ikke havde noget mod at få lidt godt gratis øl. Så han var skulle også fyre flammen for at hjælpe Vibro med juletræet hvert år. Og min far, han overtog sådan en funktion, indtil man valgte at flytte afhentning af juletræet om til Danmarks hovedskov, nemlig Grimskov, hvor min far kendte skovridderen fra både Esrum og daværende Morum skovdistrikter. Så juletræet blev hentet med pop og pragt, først i Tejstrup Hegn og siden hen i op i Grimskov. Og det var festligt, så festligt, at helsingoranerne nød det i fuld drag, og det var blevet en tradition. Og det betød også meget hurtigt, at kulvirksomheden, kul- og kostvirksomheden ved siden af Vibro, Wright og Svendsen, fandt på også at lave et juletræ på toppen af deres bygning. Og snart fulgte værftet efter og lavede et juletræ, der satte på toppen af kranerne. Og helt op til værftets lukning var det almindeligt. Der var det bare ikke et juletræ længere. Der hængte man sådan et juletræslignende snavær. Der var oplysende pærer op i en snor i kranerne. Og der hang den så længlet i hver og vind og meldte julen. Så der var altså tre juletræer ved havnen i Helsingørs nordhedstid. Så på den måde har Vibro altså været bannerfører for fejring af julen her i Helsingør.